så er det igen tid til den årligt tilbagevendende kunstudstilling HandiArt. HandiArt er en kunstudstilling, der fokuserer på outsiderkunst, art brut, som det hedder. Og der er alle mulige kunstnere fra forskellige lande, og også fra Danmark, som udstiller deres kunst. Samtlige kunstnere har et fysisk eller et psykisk handicap, og på trods af dette kan de formå at lave fantastisk kunst, som bliver udstillet herinde i det gamle ridehus på Grønnegades Kaserne i Næstved hvert år. Ud til Grønne. Til HandiArt kunstmesse 2018. Det har været i rigtig, rigtig mange år en tradition, at der har været den her kunstmesse. Tak fordi I har taget jeres kunst med til vores by, for at dele med os, og ikke mindst med hinanden. Det er vi rigtig stolte over, vi er også rigtig stolte over, at I er her. I er modige, fordi I viser så meget af jer selv i jeres værker. Det er jo det dejlige med kunsten. Når man går rundt og ser det, så er man slet ikke i tvivl om, at der ligger en hel masse sjæl, tanker og en masse bagved mange af de her kunstværker. I fortæller både vigtige, men også personlige historier gennem kunsten. Endnu en gang velkommen til, og tusind tak for, at I vil berige vores lille by med de her fantastiske kunstværker. Tusind tak skal I have. HandiArt 2018 erklærer hermed åben. 3, 2, 1, nu!
For mig betyder det muligheden for at udstille. Det betyder, at jeg er blevet ved at blive selvsikker som kunstner. At få lov til at få input fra alle de dejlige mennesker, der har været forbi her, og høre dem snakke om mine billeder, og nogle af dem har også købt nogle. Det gør, at jeg tør tro på det, som jeg håbede, at alt min spildtid med at rende rundt og klippe med kamera kan bruges til noget, som også betyder noget for andre, at jeg kan fortælle en historie. Og det elsker jeg. Handi-Art mi się podoba bardzo, bo jestem po raz kolejny na wystawie tutaj. Ola, i Bogo. Jest duże poruszenie wobec mnie, bo ponieważ po raz kolejny widzę duże zmiany, prawda, w Handi-Art. Przychodzi coraz więcej ludzi, jest duże zainteresowanie tym i jest fajnie, jest miła atmosfera w tym, że możemy się prezentować tutaj. Po raz kolejny jako Trójmiasto i z innych okolic. I'm very pleased to be next time on the HandiArt. I'm next time participate in the exhibition. I observe how HandiArt is changing. More and more people coming, visitors, look at the arts. I'm really happy to have possibility to present my artworks and the artworks of artists from Three Cities. Det betyder, at jeg har et sted, hvor jeg kan få lov at vise folk de ting, jeg skaber og de tanker, jeg har. Indvendigt, som kommer, og følelser, som kommer ud igennem de billeder, jeg laver. Jeg synes, det er vigtigt, at man også kan komme i processen, hvor man viser det frem, ikke? Til andre folk, og det er spændende at se folks reaktioner på det, man laver, og refleksioner over det, man laver. Ja. Og så plus er det fantastisk at se alle de andre kunstnere og få inspiration derigennem, og møde nye mennesker, også fra andre lande. Gode kontakter. Det er en rigtig god oplevelse, synes jeg. That people can go here and look at art and think it is like special persons that can draw and painting and like that. I think it means good art. For mig betyder det lidt alsidighed, fordi der er rigtig mange forskellige mennesker. Der er nogle her, der er rigtig svært handicappede, og så er der nogle, hvor man slet ikke kan se, at der er noget, men at vi alle sammen kæmper med noget. Det er en meget unik mulighed for at komme og vise, hvad man laver, og at udtrykke sig selv til trods for det, som man har været igennem, eller det, som man ved, man kommer til at gå igennem. Og se de andres kunst, og ligesom at blive inspireret af de andre, og se, at man egentlig ikke er alene, og blive inspireret af folk. Der er mange folk, der har det lige så slemt som en, eller bedre, eller værre, og man, der er bare plads til alle. Thank you.
så nu går vi til præmierne. Som sagt har det været en jury, som har haft svært ved at finde tre vinder, fordi det har været så mange på kunst. And the third prize goes to Vidar Lorimer Olsson. Vidar Lorimer Olsson, third prize. Before I give the name of the person who is going to receive the second prize, I have to read why he deserved this second prize. And it is because he draws very, very colorful pictures. And just for by looking at it just once, it creates happiness for oneself and for everybody. And the prize goes to Michal Niewski. First premium go till en kunstner, som meget ung og meget dygtig tegner. Hun kan tegne så præcist, at hun kan også fortælle en historie i sine billeder, og ikke kun tegne et dyr. Spændende og anderledes historie. Prisen går til, the prize goes to, Jørgen Danielsen. Inden vi lukker, så er jeg blevet bedt om, at vi alle sammen samles over ved det bord med det røde due, så vi kan have lidt at drikke og spise, og så sige tak til hinanden. Jeg takker jer. Kom godt hjem og på gensyn næste år. Så tak. Indtil nu har gået det super godt. Super godt. Har været nogle bitte små kikser, men det skal også være plads i en gammel melding, så vi altid laver på pænder. Men dejligt. Meget er også pænt omtalt i medierne, inden for sociale medier, men også mange andre steder. Men også dejligt at høre alle de pæne bemærkninger, eller flotte bemærkninger om kunst og varierende, men også om kvalitet af kunst. Så det er dejligt for mig som formand at høre de kommentarer. Men jeg vil sige, at det har været enormt spændende. Enormt spændende, både i planlægning og så gennemførelse. Og så hele tiden, jeg elsker, at der kommer hele tiden noget nyt.